Hej og velkommen. Hallo. Rikki. Ja. Yeah. Hvad er det vi har gang i? Hvad er det vi har gang i nu? vi er klar til Entonight, og vi skal spille en masse for jer i løbet af aftenen. Vi starter med min Zelda challenge, som ikke går så godt. Må jeg indrømme. Hvorfor går den ikke så godt? Vi har rykket bordet fra. Okay. Nå, derfor. Der er tekniske problemer. Ja. Den går ikke så godt, fordi jeg havde jo aftalt med alle mine fans, at jeg skulle klare alle Zelda-spillene inden Breath of the Wild kom. Åh, ja. Og det går ikke så godt. Altså, vi er stadig i gang med nummer 1. Så jeg har lidt travlt, hvis jeg skal nå det til den tredje. Ja. Altså, men jeg giver ikke op. Du giver ikke op, nej. Vi fortsætter i aften, og vi er kommet 6 timer cirka ind i... Nej, 6,5 timer ind i Skyward Sword, og jeg har læst, at det tager cirka 45 timer at klare. Fantastisk. Så, ja, hvis jeg bare lader være med at sove de næste... så kunne det være at droppe mit arbejde og sådan noget. Så tror jeg, jeg får tid til det. Ja. Og mit barn, ja. Nå, ja. Minor detail. Jeg er jo også lige blevet far, ja. Så det er skønt jo. Ja. Jeg ved ikke, er det sådan, at man stadig klapper over? Nej, se, den virker. ja, den virker. Så... Nå, men skal vi bare gå i gang? Ja. Yeah. Vi skal jo starte med, ja, Skyward Sword skal lige spille. Så det betyder simpelthen, at jeg har fået den fantastiske ære, at jeg skal sidde og forpurre dine chancer for at gennemføre den her channel. Jeg tror ikke, jeg behøver mere modstand. Så, du kan se, jeg har... Men så kan det være, at jeg lige skal genfortælle og så sige det, vi har gang i, det er som sagt Entonight, hvor vi sidder og spiller en helvedes masse Nintendo-spil igennem. Yes. Og vi starter ud med at spille Skyward Sword. Sword, hvis jeg ellers skal snakke. Og så har jeg brug for en, en person, der kan snakke til min usynlige øresnegl, og så sige, hvad er det for nogle andre spil, vi... jeg kan simpelthen ikke huske programmet. Altså, næste time, der spiller vi jo Zelda. Og fra 19 til 20, der har vi to speedruns. Det er rigtigt, ja. Og det, eller, ja, bare lad os kalde det speedruns. Det ene er et speedrun, det andet, det jokede vi lidt med, det er et casual playthrough. Ja. Der er en i chatten, der spørger, hvor Zone og Patrick. Zone, han sidder over ved teknikken, og sidder... Ja, han vinker, men I kan ikke se det. Nej. Så, ja. Og Patrick, han kommer ind i billedet, nu fornemmer jeg. Hej alle sammen. Jeg kommer lige med, så siger jeg. Så, hvad hedder det? Bare roligt, det er ikke også, at I skal se på en af dem. Nej. Frem til midnat. Gud skal lov for det. Jeg kommer på om en time. Ja. Du, det, hvad, jamen, så kan du lige fortælle, hvad du skal spille, Patrick. Nå, jamen det kan jeg da. Er der plads til mig her? Ej, hvor hyggeligt. Jamen, nej. Hej alle sammen. Ja. Jamen, jeg skal speedrun Mario 64, og det er et 16-stjerne speedrun. Og der er en konkurrence, som går ud på, at man skal gætte, hvor hurtigt jeg kan klare Mario 64, 16-stjerne-kategorien. Og så bagefter, når jeg er færdig, så er det Champion of What, også kendt som Jesper, som sidder lige herude. Det kan være, vi skal have ham ind i billedet så. Kom lige. Nej, Jesper, du kan sagtens Jesper. Ikke her. Jesper. Nej, det ser du ikke, Jesper. Sådan. Jesper, han skulle ikke... Motion control, ikke? Jesper, han skulle egentlig lave et speedrun af Mario, Super Mario World. Det bliver et speedrun. Det bliver et speedrun. Altså, om jeg klarer det på en halv time, det er så bare, om det er et hurtigt speedrun, eller om det er et slow speedrun. Det er en halv time. Et slow run. Slow run. Af Super Mario World. Jeg kan se herfra, at Scrapper, han siger, at puha, godt at vi får Bay og Zone at se. Yeah. Så det lyder som om, I allerede har nogle fans. Ja. Og så bliver der også spurgt, hvad er konkurrencen omkring Skyward Sword? Jamen, der er ikke nogen i det første segment her. Nej. Men I kan jo bruge den første time her på at netop at gætte på, hvor... Nej. til gengæld er der to konkurrencer i næste time. Ja. Så... Men er... nu vil jeg meget gerne have Jesper væk herfra, og jeg vil også gerne lige væk fra sofaen. I havde ellers... Der har vi havfruen Jesper, ja. Som skulle være her. Jamen, vi ses. Men ja, folk kan jo starte med at give deres gæt til de første konkurrencer, så vi har gættene klar, inden I går i gang. Ej, det var også godt.
Så hvad, man skulle gætte tiden, var det sådan? Mm. Ja. Og det er ned til sekund. Hvad for? Vi venter lidt. Gætte tiden. Ja, man skal gætte tiden, og det er i antal minutter og sekunder. Og det gælder både mit speedrun og Jespers. Og for reference, så kan jeg sige, at min personlige rekord i Mario 64 16 stjerne run, det er 23 minutter og 16 sekunder. Så den kommer jeg nok ikke til at slå i dag. For det var et nær perfekt run for mig. Nå, men jeg skal jo så være det der kedelige, eller ikke kedelige, men det der sidekick, der prøver at gøre tingene knap så kedelige, er det jo så. Så Rikke, kan du ikke fortælle mig, fordi jeg må jo desværre krybe til korset og sige, jeg har aldrig fået spillet Skyward Sword, så... Skyward hvad? Jeg kan ikke finde ud af at udtale det. Det er et stop W. Nej, bare lad ham udtale det. Så hvad er det, vi... Kan du ikke lave sådan et previously on? Oh, ja. Lige nu er vi på jagt efter Zelda, der er... Som man gør i cirka alle Zelda-spil. Ja. Så nå, det er bedre med Rika. Ja. Det er ligesom, hun er blevet væk, så vi skal finde hende, og det er så det, vi gør. Okay. Vi leder efter den sidste sted, vi ledte efter hende, det var inde i en skov, og der var hun ikke. Og du siger, det jeg gør nu, det er, jeg drowser hedder det, hvor jeg kan... Så hun er i den retning? Det siger de til mig i hvert fald. Okay. Så det må jeg jo tro på. Ja. Det var dumt. Hold kæft, det er godt. Det var ikke så godt. Ja. Jamen jeg prøver at holde med over, hvad hedder det, over hende. Ah, se, hvad hedder det, Scrapper, han sidder faktisk i chatten og forklarer, hvad det er, hvad det var, jeg var på jagt efter. Fordi han forklarer, at, hvad hedder det, der er første dungeon, jeg er blevet klaret, og vi har set... Nå, så kunne du bare sige, det er det, du beder. Nå, nu rimelig noget. Jeg sagde, kan du ikke lave sådan en previously on... Nå, så vil jeg så op, hvad Scrapper siger. Scrapper, han var også hård. Ja. Han skriver bare, at vi har klaret første dungeon, og vi har set et eller andet navn, jeg kan prøve at udtale, og så sidder alle foran. Du kan jo prøve ligesom med Sword. Ja. Gira hende. Yes. Og nu skal vi finde hende inde i vulkanen. Ja. Og man skal kaste med bombe, eller giga, chuchon, der eksploderer. Ja, det er ikke en skarp tid, jeg må sige. Nej. Men du er en fed kog. Ja, men det er det. Kill it, blop. Der bliver spurgt om, når til den her speedrun-konkurrence, om man skal være helt præcis, eller om det er okay, at man bare siger, vi tror, at han bruger x antal minutter. Det er minutter og sekunder. Jeg får at vide i min øresnegl, at det er helt præcis. Så det er, hvor mange minutter og hvor mange sekunder, vi tror, at, at folk kommer til at bruge. Der røg skærmen. Så kom skærmen frem igen. Det sætter jeg lige. Ja. Christian, du kan så også sige, at i mit tilfælde, der er jo mange timer. Ja. Ja. Som eller, Jesper, han får væske ud. Man kan også gætte på, om han klarer det. det kan man også. Han skal bare gætte på, hvilken world han kommer til. Hvilken tid der er. Som der bliver snakket om, så når Jesper han skal til at spille Mario World. Ja, når Jesper skal til at spille Mario World, så kan man gætte på, om han overhovedet får gennemført spillet, og i så fald, hvor mange timer. Vi har allerede første bud fra Scrapper, som tror, at Patrick kommer til at bruge 25 minutter og 30 sekunder. Jeg skulle lige switch. Nej, jeg kunne ikke komme på nogen gode. Nej, det var et godt forsøg. Ja.
Ja, det er A for effort. Yeah. But F for, ja. For reality. Yes. Men det er jo en Switch Cup, som ja. Zone har, eller Niklas har taget med hjem fra Sverige. Ja. Som jeg har fået lov at drikke af i dag. Ja. Og Scotty han gætter på, at jeg tror det må være Patrick Bay. Jeg er usikker. Det kan også være det Jesper, men uanset hvad, så gætter Scotty på, at der bliver brugt 32 minutter og 42 sekunder, så der begynder allerede at tække ind med, hvad hedder det, med bud på, på vores fine speed-konkurrence, ja, hvis jeg skal snakke. Ja. Og som I forhåbentlig allerede kan se i chatten, så er det Zone, der sidder ved skrivebordet sådan herovre af. The Zone. Han er simpelthen in the chat, in the zone. It is Zone. Ej, hvor gider jeg bare ikke have Christian som co-host, mand. Det er de værste jokes, mand. Det er det, jeg kan. Tak. Han er kun startet. Nej, vent. Du må ikke få barn over, Christian. Nej. Vi har lavet noget helt, der bygget på dårlige jokes, altså det er... Christian Agen, dårlige jokes. Nej, det var ikke så godt, det der. Det er lort. Ja, det var ikke så godt. Ej, jeg kan simpelthen ikke tillade mig at dø i et... Nej, jeg sad og dissede Jesper så meget. Hvis I ikke kan høre det derude, så sidder Jesper i baggrunden og siger, at de der små monstre, der er, dem synes han lyder som en abe, og det sidder vi og griner lidt over, at det bare er det, det eneste kommentar. Men du vil være sød at sige, at det ikke er diste aben. Aben er god nok. Det er skøjt i dag, aben. Jamen han er aben her. Jeg synes, jeg hørte, at han ikke... Det er skøjt. Ej, han er højst sandsynlig en lille. Han har ikke noget nu. Nå. Han er højst sandsynlig på en lille. Så jeg tror, hun er derinde. Okay. Sådan en fornemmelse. Ja. Det er satme også smart at lave svær med GPS'er, mand. Jeg synes, det der område var sådan noget, især efter man kom tilbage. Jeg har ikke en bunke, mand. Når man har mistet alle sine items. Hvad snakker du om? Du er the bomb! Se, normalt så vil jeg prøve at tage den bombe, der var dernede. Ja. Og så løbe over, men det ved jeg næsten ikke kan lade sig gøre. Ja. Og så dør jeg. Kan du ikke finde dit hjerte? Kan jeg ikke tillade mig. Jeg er træt af den der. Jo. Det er det værste ved at være. Hver gang det der lune kommer, så mister vi en viewer. Nå, jamen jeg tror Rikke han er typen, der ikke vil have hens. Men, jo, jeg vil gerne have hens. Nå, okay. Jamen Scrapper han skriver, at du skal tilbage og bowle med bomber hen over lavabroen. Så okay, du, så er sikker på, at Faye har en sandsynlighed. Så vi er simpelthen ude i og... Jeg skal bowle? Ja. Altså med dem her. Var der ikke en... Det var da Johnson, der lavede den der, jeg bowler hele dagen. Jeg bowler hele dagen. Var det ikke ham? Jeg ved godt, det her det kommer til at ligge på nettet. Ja! Nå, var det ikke? Var det ikke? Nej, Kassen, se, du skal op. Var det ikke Johnson? Er der en, der gider at svare, Christian? Det var Johnson. Ja. Nej, det var ikke så godt, det der. Yes. Rammer kameraet, så jeg vil... Tror du skal... Jamen, jeg skal jo have retningen jo, ikke? Det kommer.
det er selvfølgelig. Det er meget fint, hvis der er sådan en eller anden, der sidder og skumler om i baggrunden. Nej, du bliver præsenteret på et tidspunkt, når man føler muskler. Ja. Jakob har været her de sidste 3 timer. Det er ikke min spidskompetence, tror jeg. Jeg var heller ikke god til Wii Sport. Jeg får lige at vide af Scrapper i chatten, at hvad hedder det, hvis det ikke havde været for Scrapper og alle hans små hints, så var jeg slet ikke kommet så langt sidste gang. Det er faktisk rigtigt. Mm. Men jeg måtte jo starte forfra, fordi at vi ikke har taget koppen. Ja. Det er Nintendo Switch koppen. Jeg måtte jo starte forfra, fordi at vi ikke har taget højde for, at det var på Niklas Wii U, vi spillede sidst. Mm. Det kunne være, at jeg skulle finde et hjerte, ja. Jeg prøver også at huske det, næste gang. Vi er i minus 50 viewers lige nu. Yes. På grund af mine dårlige rapper-parodier, eller på grund af Yes, eller på grund af Rikis dårlige spil. Det må vel næsten være en kombination. Det er en virkelig dårlig start, at vi... Ja, det var godt lavet med scouts over. Ja. Skal jeg derned? Skal jeg vel? Må jeg det, Scrapper? Let it go! Let it go! Ja, det tror jeg sgu da noget. Ingen der i 20 sekunder. Please! Please! Det lyder som om, der er noget i nærheden. Jeg vil gerne snakke med min der. Min moves. Mm. Oh, really? Bum. Det er smart. Downswing ability. Mm. Se. Men jeg har godt husket lige at dele vores fedt. Jeg skal lige smide trøjen. You can leave. Jeg bliver nødt til at gøre noget, ikke? Det der bowling er aktivitet. Jeg bliver nødt til at gøre noget for at få flere viewers, jo. Ja. Så... For nu er jeg smidt et stykke tøj i hver 10 minut. Hvad så? Det er bare, jeg hader dig fra Shovel Knight, jo. Nå, men hej derude. Så er Søvn også. Søvn. Ja. Altså, Søvn, rent det er, at man skal op og sidde i sofaen. Du kan ikke bare stå bag ved sofaen, du skal op og sidde. Nej. Altså, jeg vil sige, det er Niklas' crypt, så det er Niklas' stopstæv. Hvordan er det? Nej. Ej, var det irriterende den lyd, der er blevet til. Ja. Kan man ikke slå den fra? Nej. Fedt. Som Scrapper siger, at vi er ikke efter midnat endnu, så vi skal holde det venligt. det sagde han ikke noget om, så... Så det kan være, at vi bare skal være venlige over for Kurt, det ved jeg ikke. Nå, børnevenligt. Ah. Ej, for helvede. Skal vi gøre teksten større på skærmen? Ja. Mener du det? Ej, jeg kan godt sidde og læse. In the kids zone, ja. Så gammel er du heller ikke, Christian, så du ikke bliver blevet at se nu. Det ender faktisk en gang imellem. Der var en gang, hvor jeg vågnede op en eller anden lørdag morgen efter en god tur i byen, hvor jeg var lidt sådan, hvad fanden er det, der står på den computerskærm? Du er meget absent. Ja. Ja, Patrick siger, jeg er lidt for meget absent. Men drikker jeg jo ikke med øjnene. Eller de unge gør det. Jeg har hørt det der med, at de putter en vodkaflaske direkte på øjet, og så lader de det. Udkaren er opsuget eller sådan noget. Men det er de unge. Jeg kan gå forbi, så kunne jeg da godt. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at gå derned. Det er lige bare, hvis du dør, så kommer til at få flere hjerte. Ej, der er for mange til at tørre det der. Og jeg kan bare slå dem heroppefra. Og gå i dumme. Lifehack! Så bare kunne holde sværet. Lække. Der må der komme nogle hjerter ud af det der, tænker jeg. Altså, det hjælper ikke at friske. Det var ikke så godt, det der. Nej, det tør jeg ikke. Gå herop. Hvordan kunne du miste liv? Det kan jeg ikke. Jamen, det er jo et lortspil, ikke? Altså, jeg er jo lidt på røven. Spænd henover.
Oh really? Captain Obvious. Skal jeg, nu jeg prøver sgu. Så. Så tager jeg fange her i stedet for. Hva? Bitches. Ej. Ej, det er fucked. Hvorfor kan jeg ikke... Ej, det er lort. Jeg er meget mere fan af mini controls. Du kommer aldrig igennem det. Det er meget lettere, det der, ikke? Nej, det hjælper jo ikke. Det går da skide godt, kan jeg se. Prøv at se, hvor godt... Jeg har ikke så godt film. Sådan. Et hjerte. Og der er så ingenting. Kunne du bare skis? Det viser sig, at det er ikke kun mig, der sidder, det er så der, hvad hedder det, Scrabble sidder også i chatten, og det er så der. Det er jeg ikke i tvivl om. Ham kunne jeg ellers godt lige før. Ja. Ja, men han er også, var det ikke ham, der havde klaret det sidste mange gange, eller sådan. Game over. Scrapper, vi sidder lige her i rummet og diskuterer, hvor mange gange du har klaret Skyward. Åh! Oh. Sword? Sword! Dobbelt ved at stumme. Christian, du er fra Jylland. Ja. Sword! Sword! Ja, sådan skal jeg faktisk bare sige det. Bare sige Skyward Sword. Sword. Så. Så fik du ikke klart med det. Jamen, jeg har jo, jeg har også mere liv nu, kan man sige. Ja, vi har lige tid til at stoppe op. Fedt. Stopper lige igen. Vi har egentlig fået et svar fra Scrapper omkring, hvor mange gange han har gennemført Skyward Sword. Og han siger, at han kan ikke engang tælle så højt, så det, det er... Så det er fire for jeg vide i. Det var Patrick, det var ikke mig, Scrapper. Jeg vil stadig gerne være din. 11-12 gange, tror han. Så det er... Det er i hvert fald et par gange, kan man sige. Det er faktisk et helt dusin gange. Det var noget lort, det der. Kommer der bare flere hele tiden, eller hvad? Altså, at der er uendelig faktisk, eller hvad? Så kan vi lige så godt lade være. Jeg tror bare, at det bare de bliver med at komme. Det kan jeg ikke bruge til noget. Altså, jeg bliver ved med at høre en eller anden ja. Ja, i baggrunden. Er det hende, du er på jagt efter, eller? Nej, det tror jeg ikke. Ja, okay. Så fordi jeg skulle til at sige, det minder mig om hende, den lille pige, der var i Ocarina of Time, der stod ude på Lon Lon Ranch og sang. Det kan jeg ikke huske. Malon, det var... Det var fyren. Det var ham med skæg. Er det Malon? Det kan godt være, ja. Hornblower in the blue cap.
Skal vi bare nakke ham? Var det ham, vi lige nakkede, måske? Ah, ja, det er Scrapper igen, der kommer med nye hints i chatten, fordi han siger, så længe du kan høre den der lyd, så betyder det, at der hele tiden kommer nye hints. Ja, men det var så i den minakke heroppe. Ja. Så. Og der sidder en eller anden trompet eller sådan noget. Men, vi kan jo sikkert komme videre. Lige ind til Scrapper, fordi han har godt. Ja. Skal jeg bare fortælle os lige, hvordan vi kommer videre? Så det er lige før, at Scrapper han skulle skifte navn til Nintendo Support. Ja. Ej, hvor har jeg ringet til dem mange gange, dengang med klubben Nintendo. Og? Har du fået de der gravehandsker? Nej. Ja. Ja, jeg er jo på fornavn med dem fra klubben Nintendo. Alpha Sapphire. 2, 3, 4, 5, 6, 1. Det er bare alfa. Det er bare alfa. Hvorfor skulle du sige det sådan der? Er det ikke det, man gør? Jo, ja. Det gør vi. Jeg synes i hvert fald, jeg kan huske, at jeg så sådan en eller anden... en eller anden celebrity, der skulle svare på spørgsmål fra Reddit, hvor det var sådan noget med, så sad hun og læste alle brugerne. Du er ikke en celebrity, Christian. Og de har måske lidt flere viewers. Ikke på... Men... Skudder os ned. Ja, Niklas sidder i, over ved computeren og siger, jamen, jeg er jo ikke en celebrity, så det er derfor, jeg ikke skal sige hele brugernavnet på folk. Så det er fair nok. Det lader jeg være med, så. Den der døbenhats. Åh, altså. I got it. Jeg synes, det er ufatteligt overskudsagtigt, at Scrapper simpelthen kan høre. Scrapper kan simpelthen høre, hvad Niklas sidder over i hjørnet og siger, og sidder så i chatten og så siger, bare rolig, søvn. Vicky, han får gravehandskerne nu. det synes jeg er meget overskudsagtigt. Ja, men de to, de har en anden sådan telepatisk evne. Ja. Jeg er også bare tvivl meget sikker. Bare alfa, siger alfa. Så det var det. Nå, men det som alfa egentlig oprindeligt prøvede at sige, før vi havde hele den her diskussion, det var, at du kommer da ikke særlig langt på den her time. Og det må jeg da give ham ret i. Altså, hvad er det? Hate på Rikki-teamen, eller hvad fanden sker der med? Nej. Ja, team Rikki, det vil sige, det er kun dig. Ja, det er også okay. Det er fint. Jeg tror ikke, jeg kommer derop lige nu. Ellers var Rikki, så kan du tage eller så videre D-battle, eller... Ja, jeg ved godt, han kan hjælpe. Skulle du ikke høre dig i My World? Jesper sidder ude i, ude i kanten. Det er lidt et problem, kan jeg godt mærke, fordi jeg ved jo ikke, om folk de kan høre, hvad der bliver sagt. Jeg tror godt, de kan høre det. Nå, okay, men så behøver jeg jo ikke sidde og gentage alt, hvad folk sidder og siger. Nå, nu får jeg at vide, at det må jeg godt gentage, for at være på den sikre side. Så. Hvis det er noget vigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt. Men det er tit, det er sjovt. Ja. Nu, nu kommer Nintendo supporter og praler lidt igen ved, at Scrapper, han påstår altså, at man kan gennemføre Skyward Sword på 22 timer. det kan man sikkert, man har klaret 7 gange, men så har du også brugt mere end... 22 timer i alt. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og så kan jeg ikke engang komme ud af samme rum på en time. Nu skal du stoppe, Jesper, ikke? Du har noget bevis snart. Så det passer ikke lige... Jeg vil ikke være sikker. Det er nok et problem. Ja. Altså, ikke for at stresse dig, Rikki, men du har brugt halvdelen af din sendeflade tid, så... Okay, ja. Nå, men jeg er explorer, ikke? Completionist. Ja. Som man siger. Ja, det var de jer, der skulle bruge før.
Ja. Han skal også nyde spillet, Christian. Lige præcis, ikke? Det handler ikke om at klare det hurtigt. Det er derfor, vi har speedrun-segmenter. Ja. Det er til at klare det hurtigt. Det er det her, ikke? Nej. Vi hygger. Og det var lidt for langt. I got this. Ja, han er for ved at springe sig selv i luften. Ja. Det minder mig om dengang jeg var lille og så havde spillet Super Mario 64. Og jeg erindrer at hvorfor griner Zone? Ikke det. Det er noget. Ja, Zone over hjørnet og griner. Jeg ved ikke, om det var fordi jeg var ved at forklare en historie fra Super Mario 64 tiden. Jeg kan ikke finde ud af det der. Nej. Det er lorte. Jeg havde det motion lort. Men den historie, jeg var ved at prøve at fortælle, det var, at tilbage i de gode gamle Nintendo 64-tider, der sad jeg og spillede Super Mario 64, og så tror jeg, kom til den der, en af de sidste baner, der var den, der har med regnbuer at gøre, og den der flyvende skib osv. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. En af de sidste baner, hvor man sidder og hopper rundt, og så kan jeg bare huske, at dengang jeg sad og spillede den der bane, så hvis min mor hun kom forbi og sådan lige kiggede, så sad hun hele tiden sådan, der er langt ned, pas nu på, du ikke falder ned, og så videre. Det var sådan, kino stille, mor, du stresser. Så det er det, du har det fra, Christian? Ja. Det er det, han siger. Ja. Det kunne jeg ikke bruge den skid. Nej, det er også bare en god. Nå, altså, nej. Altså, jeg skulle bare sidde og underholde. Ja, det er også. Du gør det godt. Og det. I modsætning til visse andre. Ja. Jeg kan ikke rigtig finde ud af den her dungeon. Jamen, jeg explorer bare. Ej, jeg hader dig. Ja, du skal kaste med underhånd. På dem der? Ja. Det behøver jeg jo så ikke kunne se, hva'? Så. Ja, det er den lette, det er den lette måde at gøre det på. Jeg har heller ikke spillet det 4 gange, så skal jeg. Fordi vi ved jo alle sammen, alle os, der har hørt Terkel Knibe, at hvis man kaster med overhånd, så bliver man døv af det. Ej, for helvede. Der skal nok være nogen hjemme bag skærmen. Ja, der er nok nogen, der forstår referencen. Jeg synes, vi gør en viewer ned. Det er fordi, de skal finde tak med knivet. Ja. Det er også meget sjovere. Ja. Nej, altså. Hvad hedder det? Før Tærkelig Knib blev til en film, der udkom. Det startede ud med at være en radioføljeton, så det vil sige, at Anders Mattelsen, han lavede, hvad var det, 5 minutter eller sådan noget, og så var det en episode, som så blev sendt i børneradio der tilbage i slut 90'erne, start 00'erne. Jo, det var Tærkelig Knib. Var det ikke, Hvad snakker du om? Jeg erindrer, at Hvad snakker du om, det var en CD, han lavede, hvor han lavede en helvedes masse sketches, og så udgav det som CD. Men Tærkelig Knib startede faktisk som sådan et radioprogram, der blev sendt i, i børneradio. Det kan godt være, ja, Niklas han siger, han mener, at det var et tilfælde med begge to. Det kan godt være. Fun fact, hvis man søger på de rigtige dele af YouTube, så kan man faktisk finde et. Ej, det lyder helt forkert. Ja, det lyder helt forkert. Så kan man faktisk finde et af de allerførste TV-programmer, som Anders Mattelsen han lavede, hvor han har en meget meget tidlig udgave af. Tror jeg det er Jason, ham der. Nej, hvad fanden er det? Hvad Jason. Fanden? Jason, det er ham. Albert det er ham. Ja, lige præcis. Ja, nej, det er ikke ham, det er sønnen i, sønnen i jul på Vesterbro, ja. Han hedder Danny. Det er Danny, ja, det er rigtigt. Der kan man se en meget, meget tidlig udgave af Danny-karakteren, og jeg mener også, at han har en meget tidlig udgave af Styr Stardust, og så havde han en tredje karakter, som han vist nok droppede sidenhen. Men jeg synes bare, det var ufatteligt sjovt at sidde sådan. Jeg tror, det var en lørdag aften, hvor jeg sad og stenede rundt på YouTube, hvor ja, jeg holder de vildeste lørdag aftener. Hej. Og det var, der kunne man kunne se på klippet, at det var sendt på. Men det går også bare galt her, altså. Ja. Det er derfor, jeg sidder og underholder nu med. Ja. Og som Scrapper siger i chatten, Tærkelig Knib er fantastisk, og jeg er helt enig. Det var. Ja, det var nice. Det var rigtig sjovt. Det er lige sådan, jeg så den med de ondeste togmænd. Det var det eneste, jeg kunne holde ud at se på. Det var Tærkelig Knib. Jeg mistede en af dem. Det var fordi, jeg ikke kan komme videre. Nå, Alfa skriver, at pro-tip fra FN.
Når du kæmper mod mobbins, så slå venstre, højre, venstre eller omvendt. Det kan de ikke blokere efter tredje slag, så du skal slå venstre, højre, venstre eller højre, venstre, højre. Ja, jeg forstod det godt. Jeg kaldte dem mobbins. Mobbins. Moblins. Moblins. Det kan faktisk godt være, at hvad hedder det, teksten skal være lidt større på den skærm, fordi jeg kan halv se, hvad der står. Eller halv se, hvad der står. Ja. Nej. Sådan der. Sådan der. Ja. Og som Nintendo Support siger, så de er i rummet, hvor du kaster med bomber. Så du skal altså bombe en væg. Hvem er i rummet? De der ting, du skal slå imod, tror jeg. Ja. Det er i rummet, hvor du kaster med bomber. Ja, okay. Så selv om teksten bliver større, kan jeg ikke engang læse, hvad der står. Det er helt fantastisk. Det kan godt være, at jeg skal have briller, så jeg sidder bare sådan. Nej. Det er næste halve time. Ja. Hey, man. Det er godt, jeg kun har en time med ham. Du glæder mig til, at du har en hel time sammen med mig. Ja. Det glæder mig også til, fordi det er mig, der skal sidde og trash talk dig. Det er ikke noget nyt. Nej. Det er i rummet i øverste venstre hjørne af mattet. Det er der, ikke? Ja, siger Nintendo Support. Du kan også bare se det der kæmpe gabende hul i væggen, altså. Nej. Åh, der var den. Du. Den klassiske Zelda-lyd. Det var ikke den lyd, der kom. Nej. Ah, okay. Det lød det som om. Shit, man. Ja. Det bliver en lang aften, det her. Ja. Fedt. Eften føler smerte over jeres huleudforskning. Altså, det er ikke jeres, det er Rikki. Altså, hvis det var mig, der sad og spillede, så ville jeg bare gå direkte efter bossen, eller hvad det nu er, vi skal finde. Eller hvad det nu? Du er forfærdelig. Jamen, jeg fik jo at vide tidligere i chatten, at det er jo ikke engang en dungeon, vi har gang i, så... Ja, det var ikke så godt. Åh, ja, det er faktisk rigtigt. Hvor er din kæreste, Christian? Ham har jeg da med. Nej. Det er så sørgeligt. Det hørte jeg ikke engang, der blev så diskuteret ude i baggrunden, noget med nogle kærester og et eller andet. Det var der startede den, ikke? Ja. Yes. Jamen, altså, jeg skal nok gøre det efter lige. Okay. Det var lige, du samler mønter, men du kan ikke have flere. Så det er deroppe, eller hvad? Vi går ned lige om lidt, jeg ved det. Er det deroppe, eller hvad? Vi er på 5 gims. Det må det jo være, så. Han sagde bare sandt, han sagde venstre hjørne, ikke? Du lytter ikke, eller? Du, det er meningen, du skal være min co-host. Nej, det er ikke bare meningen, at jeg skal sidde og underholde, og... Øst forbi flammerne. Hvad? Øst forbi flammerne, jeg ved ikke. Øst, det vil sige det over, ikke? Ja. Ja, det er øst. Det er øst. Nå, ja, øst er herovre, ja. Ja, så du er... Så du er jeg på rette vej. Du er på rette vej, ja. Bare fortsæt. Det var også et lorterum, det her. Men det var her, jeg kom fra. Ja. Så der skal du ikke hen. Nej, det er præcis. Det er det, jeg siger. Så skal du til højre, så vidt jeg kunne orientere mig. Det er ikke, vi skal spørge om. Der? Ja. Lige frem. Ja, så skal jeg bare lige have en bombe. Ja. Ja. Og så Nintendo Support lige for... Men det var det, jeg gjorde før, jo. Det er jo ikke det, vi skal hen. Er du sent nu, hvad der sker, ikke? Ej, det er en lortet dungeon. Der. Altså, Scrapper sidder og siger øste mod højre, og Alfa sidder og laver facepalm smiley, så jeg ved ikke, hvor godt det her går. Jamen altså, I mister ham. Det har det sjovt. Du skal bruge bomber til at slukke for flammerne. Det skal lige sige. Christian. Alfa er æbne, de brødre. Okay. Så vi sidder i samme lokale. Ah, okay. Se, det virker jo ikke at køre bowling. Så de gør det højst sandsynligt for at smide Christian af. Det kunne kigge det. Det er pro bowler. Johnson vil have været stolt. Stop, mand. Du kan også bevise dine bowler skills senere, når vi spiller Wii Sports Resort. Ja. Hvis vi spiller bowling, det ved jeg så ikke. Det kunne vi sagtens. Ja. Som der bliver sagt i det fjerne, så vi skal spille
Wii Sport Resort senere, så det kan være, at vi rent faktisk skal bowl, som for reals. Ja, der skal vi dyste mod hinanden, ikke sådan ja. Alle sammen? Jo. Hvilket bliver rigtig interessant, fordi vi er seks mand i aften til at underholde jer hele den dejlige, fantastiske lørdag aften. Så Uha. Men Christian, nu sidder du og fortæller, at der er seks mænd. De er kun blevet præsenteret for fem. Ja. Vi mangler faktisk en. Vi mangler, som Jesper siger det fjerne, vi er seks mænd i aften, men vi er kun blevet præsenteret for fem af dem, så det kan være, at vi skal have sjette, det sjette medlem af boybandet med indover. Eller også skal vi holde det som en hemmelighed, så det er ham, det er ham der er overraskelsen. Ja. Skvapper mener, at jeg ikke kan tælle. Det vil jeg våge påstå, at jeg godt kan. Kan du så ikke? Jeg har spekuleret ikke, hvor mange der gik og kaldte mig Joe P. eller sådan noget. Joe P. Joe F. Nej, Joe P. Jeg har altid sagt Joe. Der er hvor jeg sagde ting i det. Jeg har også bare sagt Joe. Det er altså ikke, hvor jeg sagde det der. Der blev sagt, hey. Nintendo Support siger, du skal op ad bjerget. Okay, tak. Det kan også være, at vi skal omdøbe Scrapper til Navi. Sådan. Ja. Hey, listen! Og det kunne være fedt. Og så vidt jeg kan se, så har du lige omkring et kvarter igen. Så, Nå, men jeg er da kommet videre. Ja. Det er jo faktisk... Så det er fint, folk hater, men du er kommet jo. Jokes on you. Det er også irriterende, at det hele skal handle om, hvor hurtigt det går. Det er jo ikke speedrun. Nej, lige præcis. Det er jo hygge. Ja, okay. Det er jo hyggesegmentet, ikke? Okay. Tror du, jeg når det? Nej. Det kunne godt være, det skulle have været speedrun lige der. Ja. Det prøver jeg igen. Som Navi siger, du skal bare trykke frem på dit joystick. Sagde han det? Det står der. Sviner væk, mand. Jeg tror, du skal trykke på A for at kaste. Jeg kan ikke nå det der. Nej. Okay, man kan ikke, kan man? Jo, du vil. Nej, det kan. Den skal jo hele vejen ind, det kan man ikke. Som man siger. Nej. Hold nu op. Ja, jeg skal bare op her. Hvad? Nej, det kan din bil samle ting op ind. Nej, det kan jeg ikke. Jeg tænker alt for langt fra. Ja. Du spoiler alert. Ja, fuldstændig. Fordi folk har aldrig spillet det her spil før. Jeg har ikke. Så Jesper. Alfa skriver også, for at åbne en dør, så skal du trykke på A. Ej. Parenthes, det er svært. Jeg hader alle sammen. Ja, jeg vil lige have energize. Altså, jeg synes, det er god underholdning. Ja, hvorfor? Det på så skal vi lige prøve det, han sagde. Ej, det var smart. Mm. 1-0. Men du skal ikke den vej, siger Scrapper. Du skal bare op ad bjerget. Jeg er da på vej op ad bjerget. Det vil, Dash! Det er forkert at sige, at det ikke er op ad bjerget. Jamen, det er fordi, der er noget delay på. Det er ikke regnet med at tænde... Ej, det var ikke så godt. Fuck, en kost, mand. Du skal ikke sætte bilen op efter ham, ikke? Ja. Ja, det kan du godt. Whee! Det der, brug din slingshot. Nå ja, det kunne jeg egentlig bedre. Jeg har virkelig været nede, hvis jeg har fået den i hovedet efter den der. Ja, så er den lige. Go. Kæft for det godt. Bum. Bare giv ham en på. Nej, nu skal vi finde den der lederen. Hvor er lederen? Højst sandsynligt op i tårnet.
lort. Hvor er lederen? Nå, op i tårnet! Okay, ja, der er bare tips for det hele. Jeg får slet ikke lov nu. Jeg tror, jeg er så dårlig. Nu synes jeg, at Scrapper er blevet sød og rar igen, fordi han skriver, at jeg har styr på det. Ja, du har styr på det. Ja, fordi jeg sad og sagde, at man skulle bombe tårnet, så og det var rigtigt. Alfa mener, at jeg burde tage over. Hvad er det for nogle haters, det der? Så ved du, hvad jeg er vant til, når haters gonna hate. Det er så hårdt at sidde og streame. Ja, det må man sige. Tough crowd. Ja. Jeg sidder og streamer Pokémon, og Scrapper han sidder og siger, om den der mekanik har været med siden generation 3 og sådan noget. Så skulle jeg måske være gået den anden vej først. Vi var meget amok, når der er Pokémon streams. Især Scrapper, F'en og, hvad hedder det, Alpha, de går helt kolde. Og hvad var det nu med en slowbro, der skulle hedde Zone, eller hvad fanden det var? Det er bare haterstyn, det der. Der er altså bare en slowbro, der hedder Zone. Slowbro? Ja, det er en slowbro. Hello there. Det var Alpha, der foreslog, at de skulle fange sådan en. Fordi Alpha er super savage, som er som Scrapper. Hvis du skulle være i tvivl, Rikki, så skal du bare gå over broen, skråstreg tårnet. Jeg vil jo sige, at jeg er expert, ikke? Og som Alfa skriver, altså der er ikke nogen hate. Det er bare for at øge kvaliteten af den her stream. Okay, fint. Så. Nå, så no thanks. Kom back soon. Det var bare en eller anden åndssvag, hvad hedder det? Ja. Så, jeg håber, I er glade. Så er lige de sidste 13 minutter underhold i. Det bliver fantastisk, det her. Haters gonna hate. Yes. Nu har jeg også klart det svære for dig. Ja. Jeg har ingen idé om, hvordan controls er, så det finder jeg jo ud af hen ad vejen. Du slår. Ja, det, så meget vidste jeg. Ja. Hvis jeg er lige så dårlig til det der, som en masse shopper, nej, så bliver det her. Nej! Yes! Yes! Nej. Er I stadig? Jamen, jeg er jo bare en explorer. Med hensyn til controls, der kan du sådan se den kæmpe store controller derovre i højre side af skærmen. Ja, det er faktisk rigtigt. Ej, man. Ja, er I stadig sikker på, at det er Christian? Det var perfekt timing, det der. Det var perfekt timing, det du lavede der. Det kunne ikke være bedre, faktisk. Okay. Det var jo helt ude sådan noget med, hvordan styrer man kameraet? Ja, du skal ikke gå ind i dem. Ja, det var faktisk okay. Det var smart træk. Alfa siger 10 ud af 10 stream of the year, så det tager jeg som et kompliment. Christian, har du nogensinde gennemført selv? Du løber hurtigt på A. Du løber hurtigt på A. Nej. Du har ikke mere energi nu. I know. Har du overhovedet spillet nogen spil siden Nintendo 64? Ja, ja. På Nintendo-konsoller? Ja, ja. Oh, ja. Hvorfor nakker du mig? Ja, det var dumt. Der spildte du to der. Sådan da, det er sådan, man gør, Rikki. Se, han har fået den lette del, ikke? Den svære var inde i den dungeon med at finde rundt og sådan noget. Sådan var også svært med øst og sådan noget, ikke? Ah, fuck, nej! Hvad laver du? Nej! Tror de... Aaaaaah! Hold A inden. Det fandt jeg ud af. Ja, jeg siger ikke noget. Det vil sige, kig, Christian. Alfa siger, skal tage en af controllerne hver. En hver. Det synes jeg er en god idé. Du kan få den der. Okay. Så. Two guys, one controller. Ja! Kom nu, det er dig, der skal... Ja, okay, hvis du løber, så trykker jeg nu. Ja. Løb rundt om. Du rundt om. Hop, hop, hop! Kom nu! Pas på! Kom så. Det er godt, jeg har fået...
Lok ham nu, din idiot. Så, kig op. Vi skal lige have den der. Hvad? Hvad laver du? Hvor er du retarderet, mand? Og det kommer fra dig. Hvorfor bruger du også højre hånd til den? Det er jo naturligt, at du bruger venstre. Ja, det lyder også forkert. Det lyder også forkert, det der. Som man siger. Ej, se nu. Det var en personlig detalje, der er. Så langt tilbage. Så hop, hop. Kunne ikke være child-friendly egentlig? Ja, det er også børn forstår det over. Så. Lad os tage det lige i hjertet der. Du får brug for det. Det er ikke en glassen her, for at få den her. Og sørg for, at I kan se hele kontrollen her. Ja, så er vi klar. Så løb for satan! Ind. Ja, der er styr på det. Ja, det kan vi se. Tager vi den lige på, eller udenom? Lige på. Lige på. Vi tager lige på. Jamen, det er dig, der skal, det er dig, der skal hoppe. Jeg holder jo inden, ikke? Så du skal kravle op. Fint. Pas på, nu dodger du dem der. Dodge! Og så lad os skyde dem. Nej. Nej. Oh. Det er dig, der sigter. Åh, shit. Ja, du gør det svært for mig. Du må ikke gå ud og kende. I know. Nu vi skal vente til, at han har en... Nej, bare lad os løbe nu. Løb. Skal jeg forstå, at det er lige katten, ikke er der, det går sådan? Ja, det er rigtigt. Ja. Og det kunne vi ikke. Har vi den falske kat? Kom. Bare løb op, bliver der sagt. Nej, det er okay. Vi løber nu. Løb. Det tror jeg... Tag den derovre, ja. Er der mange katten? Ja, sådan der. Sådan. Skal vi have en kat med? Det er den falske kat. Nå. Ja, det er mit... Så skal jeg også holde om dig, hvis det skal være rigtigt. Sådan der. Nej. Kom væk med dig. Det er sgu for ulækkert. Der er du lige optaget på at løbe med den højre hånd. Så. 5 pieces. Det samme skal gøres med Joy-Cons til Breath of the Wild. Så er det også den her? Ja. Jeg kan videre med, nu når Nintendo Switch udkommer, at vi kommer til at se nye kategorier til Awesome Games Done Quick, hvor det bliver sådan noget med, at to spillere skal sidde og... Har vi nogensinde set det? Det findes allerede. Ja, det ved jeg. Det var ikke dig, jo. Ellers skrevet til den der klassiske kat. Og Navi siger, nu mangler vi bare at finde nøglen til dungeon-hoveddøren. Jamen, den er i 5 stykker, ja. Siger de der. Ja, okay. Jeg fik ikke læst så meget af det. 8 minutter og 7 minutter. 7 minutter har vi tilbage. Det må vi ikke at finde. Woman in Black. Nej, jeg skal speedrun. 10% rounded up. Fedt, mand. Hun er rigtig god til procentregning, hun der. Ja. Boom. Så nu skal vi drowse. Det er dig, der skal trykke på C. Jeg trykker C. Du skal trykke på C. Nå, C? Ja, så slip på den der. Så, der ligger en der. Den må ligge der. Tag, åbn den der. Gå over til den, vi kan grave i. Der. Nå, du er ikke der. Prøv at se, om der er en anden, vi kan grave i. Se, nej. Lad nu være. Kig, gå rundt der, hvor vi lige var. Er der ikke noget, vi kan grave i? Der er der ikke. Så skal vi trykke på C. Du skal ikke holde den inde, du skal trykke på den. Vi skal derhen.
Hvad, du skal jo dreje. Jeg prøver. Så, så. Nej, hvor er du dum. Du skal bare ud mod den jo. Tag nu den, der er længst. Ikke, tag den der, ikke? Og så skal du pege mod tårnet, og så kaster jeg, ikke? Det er ikke svært. Åbenbart. Ej, hvor er du, altså. Vi kommer aldrig videre, hvis du ikke gør nogen. Kom. Ah, shit. Kom nu! Kig. Sådan. Det var ikke så svært. Nej. Jeg forstår ikke, hvad du brokker dig over. Jeg kom til at sidde på katten. Og for katten. Ja. Ej, hvor er jeg glad med det her nære stream over forbi. Er det en piece mere? Stærk. Kan man sidde sådan her? I've been inspecting you. Kan du bare ikke? Hvad er det? Jeg tror, vi skal tilbage op, ikke? Ja. Nu har vi to. Ja. Ja. Nå, vi skal finde et sted at save, så. Fordi vi skal til at slutte. Ja. Det er de der statuer. Hvad for en statue? Der er sådan en fugle. You had one job. Den er der. Venstre. Venstre. Der. Så er der ikke mere... Skyward Sword. Quitting. Sword. Yes. Så det var første segment. Jeg ved ikke, skal I sætte I pause på, eller går I bare direkte over? Ja, vi sætter lige en pause. Vi skal lige over. Vi har lige en kort, short break. Tilbage lige om lidt. Med noget after Maja 64. From our sponsors. Ja. Mm. Yeah.